Lørdag den 9. april, der havde SIF i samarbejde med Sifosis og Silkeborg Cityforening arrangeret en event inde i gågaden. Det gode vejr har lokket masser af mennesker af huse. Der var op til 19 grader og høj sol. Martin Ørnskov viste jo hans glimrende evner til at spille bordfodbold. Martin kan jo desværre ikke være med til kampen mod FC Midtjylland, da han har et par karantænedage, der først skal overstås. Theis var også med. Han havde sørget for at have lommerne fulde med masser af billetter til børnene, sådan at der kunne komme stor opbakning på stadion. Og det kunne vi også se, fordi der var over 4.000 tilskuere på stadion den lørdag. Rajko Lekic kiggede også forbi, og dømme efter hans udtalelser, så synes han faktisk, det kunne have været lidt spændende at have fået lov til at spille lige præcis den her kamp som sin afskedskamp. FC Midtjylland, SIF. Det ville ikke have været uinteressant, slet ikke det her vejr. Men kig endelig ned i Tværgade. De næste 3 hjemmekampe, der er der også arrangement før kampene.